Hej YouTube. Det her det er en ny kanal, der hedder Charmander.dk Gaming. Faktisk er det nu er det faktisk mig, der lige taler, fordi Conrad det er ham, der ejer kanalen. Jeg er faktisk YouTuber.dk Gaming, men han sagde til mig, jeg vil gerne have en kanal, og så sagde jeg, jamen det kan vi sgu da godt lave. Du skal bare lige finde på et navn og YouTuber, og så kører vi derud af. Og så forresten, det billede I kigger på her, det er mig, der har lavet det. Er det ikke bare flot? Men Charmander Gaming.dk, altså Conrad, han kommer til at spille nogle spil. Der er blandt andet Counter-Strike Source og Gary Smoth. Han vil også spille World of Warcraft, men det har jeg ikke på min computer, så derfor gør jeg lige noget. Prøv lige at vente 2 sekunder. World of Warcraft, og han vil måske også spille noget Minecraft og noget Saints Row The First. Ja, okay. Og det var egentlig det, som vi havde for i dag. Husk at subscribe til YouTube.dk Gaming, og undskyld afbrydelsen, det var min mor, der kom ind. Det jeg var ved at sige var, husk at subscribe til YouTube.dk Gaming, selvom det her det er Charmander Gaming.dk, og ja, okay, hej.